Så flow, hvorfor har du det måske ikke i dit liv, måske i hvert fald ikke i så høj grad, som du ønsker? En af de vigtigste grunde til, at du ikke har det, er fordi du kommer til at genskabe dig selv i den samme form igen og igen. Det vil sige, og her skal du altså være virkelig ærlig med dig selv, fordi du gør det også, ellers lyver du også om andre ting. Den måde, du altid har set dig selv på, de hæmmende overbevisninger, du altid har haft, de historier, du genfortæller, de narrativer, du gentager igen og igen. Det er næsten ligesom et form. Forestil dig din krop. Du tager sådan en form. Vi har alle sammen en kropsform, jo, og også en kropsholdning. Nogle er mere ranke end andre, osv. Du ved, forestil dig mere en form for mental form. Du tager igen og igen, som gør dig tryg, og som måske er normal for dig, men som forhindrer dit flow, fordi den er ikke naturlig, og den er opstået på grund af noget dysfunktionelt i din fortid. Lad mig forklare. Vi opvokser alle sammen i, for det meste, hvis vi er heldige, nogenlunde velmenende hjem. Problemet med det er bare, at hvis du nu forestiller dig sådan et akvarie, så ved du, at når et akvarie er helt nyrenset, så er vandet klart, og du kan se lige igennem det. Og når akvariet ikke har været renset, hvis det nu er barnet selv, måske, eller måske mig selv, der har fået ansvar for det akvarie, så kan der have gået lidt for lang tid, og så er vandet helt krumset. Sådan er det også med vores barndomshjem. Nogle af os er opvokset i et akvarie, hvor der var mere klart vand, og andre, hvor det var helt mørkt og krumset. Ingen er opvokset i et hjem, hvor vandet var fuldstændig gennemsigtigt. Vi kommer alle sammen med mønstre. Vi kommer alle sammen med forældre, omsorgspersoner, alt efter hvad for et hjem du er opvokset i. Jeg er selv opvokset i et skilsmissehjem, som måske har ment det godt, men som har bragt sin egen smerte med over i sin opdragelse og sin væren med dig, som har bragt sin egne dysfunktionelle mønstre. Det kan være alt muligt, som vi alle sammen har med os med over i sit nærvær med dig som barn. Og det betyder altså, at man kan sige, at vores omsorgspersoner, vores forældre, din far og mor, hvem det nu er, har videreført sin personlige lidelse på dig. Vi gør det også selv med vores børn, så det er ikke noget sådan, du skal føle skyld og skam omkring. Vi gør det i mindre grad, jo mere vi har indsigt i os selv. Men rigtig mange af os har ikke så meget indsigt i os selv, eller vores forældre har ikke haft det, så derfor kommer vi til at overføre de her mønstre, der gør, at du som barn tager en form for at overleve dit barndomshjem. Simpelthen for at prøve at gøre dig selv tryg. Lad os give et eksempel. Jeg havde en meget dominerende alkoholisk stedfar i et helt årti, faktisk lidt mere. Og han tegnede min barndom i høj grad, fordi han var sådan en stor og til tider også ubehagelig person, når han havde drukket. Når han ikke havde drukket, var han faktisk både begavet og venlig og alt muligt andet. Men når han havde drukket, hvilket han havde meget ofte, så var han stor, dominerende og intens og psykisk voldelig. Det betød, at jeg som barn, lille barn, lille pige, ligesom du har været en lille pige eller en lille dreng, tilpassede mig for at ikke lave problemer, fordi jeg kunne ikke magte, når han blev sådan der. Og jeg kunne i hvert fald ikke overskue at være årsagen til hans vrede eller hans udbrud. Så derfor så holdt jeg mig lille, jeg tilpassede mig, og jeg var meget, meget sådan, der skal ikke være nogen konflikter. Lad mig hellere ikke sige helt, hvordan jeg har det, eller helt udtrykke mine problemer eller mine behov, så han bliver holdt i ro. Det er bare et eksempel. Tænk lige nu over dine egne eksempler. Hvordan er du kommet til at tilpasse dig til en form, som du så siden, fordi det engang holdt dig tryg, faktisk følte du dengang, at det holdt dig i live. Hvordan gjorde du? Nævn for dig selv, skriv ned lige nu, 1-3 former, du har taget. For mig kunne det være, at jeg tager ansvaret for situationer, overansvar, jeg pleaser, og jeg gemmer mig. Hvad er det for dig? Vi har dem alle sammen med os, så bare vær ærlig. Det kan være, at det kræver lidt selvrentagelse. Jamen så giv det et døgn og tænk over det, gå en tur et dejligt sted. Og det kan være en kæmpe gave at kende de her forme. De her forme, hvis du ikke lærer at slippe dem og blive mere fleksibel i dem, så forhindrer de dit flow. Fordi så i stedet for at virkelig være connected med dig selv og være i kontakt med dig selv, jamen så begynder du bare at blive sådan en form for billig, dårlig, nederen udgave af en form for automatpilot, hvor du godt ved, at der er noget andet til rådighed til dig. Jeg tror godt, du ved, hvad jeg taler om. Og det er også det, der gør, at vi bliver mellemtilfredse, utilfredse,
for stress og angst og bekymring og alt muligt, fordi vi i virkeligheden holder os selv massivt nede. Det er ikke bare et glasloft, jeg taler om her. Nu taler jeg altså om sådan et norsk bjerghytte træloft, der holder dig nede af de her gamle forme, som ikke er dig, men som ligesom gør, at du bare står der og kigger op og ligesom ikke kan komme igennem med den, du i virkeligheden er. Så hvad skal du gøre? Jeg vil gerne give dig en sætning, som virkelig kan hjælpe dig, som har faktisk mentalt reddet mit liv igen og igen. Og sætningen er en, der understøtter, at du får lidt mere form i dit liv, fordi du slipper din gamle forme. Så for at få en sund form i stedet for en usund form, som den jeg lige har beskrevet er usund, den kommer fra noget dysfunktionelt, så inviterer jeg dig nu til at finde din egen form. Og den form tillader flow, fordi den føles indefra. Du kan sammenligne det lidt, jeg skal nok komme til øvelsen om lidt, du kan sammenligne det lidt med indre flow, altså indre connection, din, man kunne kalde det som en metafor, lad os kalde det her sammen i dag også to, din indre have. Og så kunne man kalde det den ydre verden. De fleste af os har sejret AHT i den ydre verden. Vi har simpelthen oversejret. Vi har lært at tilpasse os, at klare os, at performe, at levere, at gøre det, der skulle til. Og det, der skulle til, er ofte en kopi af det, der skulle til i din barndom. Og når vi har gjort det for længe, og jeg tror, du kan genkende det her måske, så bliver du fuldstændig, vi bliver helt trætte. Vi er bare sådan noget, okay, jeg tager bare en lur. Jeg tager den bare ind til, du ved, jeg tager bare et års lur. Fordi vi kan ikke holde til at opretholde en ydre succes baseret på forældede gamle forme. Så lad mig hjælpe dig. Først, bliv klar over din gamle forme. 2. Ved, at der er en indre have inde i dig, som trænger til at blive gevaldigt vandet. Og din ydre sejr skal nok klare sig, men du skal simpelthen til at finde nogle nye strategier, som også tillader flow og kærlighed, nærvær og alle de der lækre, smidige ting, vi gerne vil have i livet. Det kræver et ærligt indre arbejde, hvor du stiller dig selv efter at have blevet klar på din indre forme. Det her ret dybe spørgsmål. Er du klar? Skriv det måske ned. Hele mit liv har jeg prøvet at redde mig selv ved at. Og så skal du fylde den form ind, du lige er blevet klar på. Så lad mig give et eksempel for mig selv. Hele mit liv har jeg prøvet at redde mig selv ved at altid tage ansvaret. Hele mit liv har jeg prøvet at redde mig selv ved at please, så der ikke kom konflikt. Hele mit liv har jeg prøvet at redde mig selv ved at. Og så fylde din ind. Bekymre, kontrollere, charmere, dominere, ikke acceptere, vrede. Alt hvad det nu er, irritation, frustration, kederlighed, gør os små, gør os for store, arrogance, hvad det nu end er. Og så slutter det med, jeg har tænkt mig at holde op. Du har tænkt dig at holde op. Hele mit liv har jeg reddet mig, reddet mig selv ved at dominere, lad os sige det for det. Jeg har tænkt mig at holde op. Det er en dyb indre meditation, som jeg gerne vil invitere dig til at lave hver eneste dag. Jeg laver den ofte, når jeg hvis jeg er ude at køre, jeg afleverer min søn, han har en halv time til skole til at gøre det, ikke når jeg er sammen med ham, men på vej hjem, kan jeg sidde, fordi det er forsvarligt at køre samtidig, og lave den her meditation. Nogle gange, hvis jeg overskuder tid til det, så sætter jeg mig ud i haven, eller går en tur et dejligt sted ved vandet, og laver den her meditation, skriver den i min dagbog, den kan også dele den med en nær ven, eller hvad nu end måtte være. Når du så har begyndt at slippe de her indre forme, så kommer der plads til dig. Kender du det med, at vi føler, at vi ikke har haft plads til dem, vi er i livet? Vi har gjort os små, eller vi har gjort os de her former. Vi har gjort os forkerte, vi har gjort os mindre end, vi har gjort os ikke gode nok, vi har gjort os store, arrogante og farlige, hvad nu end er. Same, same. To sider samme sag, om vi gør det ene eller det andet. Når vi så har gjort det, så er det tid til at skabe flow. Først det her dybe indre arbejde, som er dybt. Jeg ved godt, jeg har forklaret dig det på de her små 10 minutter, eller hvad lang tid den her forklaring har taget. Det er dybt indre arbejde. Altså, hvis du ikke gør andet af det, jeg introducerer dig til i dag, og inviterer dig til at fokusere på omkring din selvudvikling, så lav den her meditation. Den gør en kæmpe forskel. Den gør for mig og for mange af de 100 klienter, jeg har introduceret, og hundredvis af klienter. Så, det næste er at så begynde nu, når du har ligesom fundet ud af, okay, det der forhindrede mit flow, og det at være connected med mig selv og dyb kontakt med mit indre, det var, at jeg hele tiden genskabte mig selv i en gammel form. Det vil jeg lige fokusere lidt på at ikke gøre igen. Når du så har lært dig selv det,
så er det tid til at introducere en venlig form i dit liv. Og her vil jeg gerne dele min coaching-model med dig, som en form for støtte til din fremtidige form og flow i en fin dans i stedet for i en kamp.